det er den her lille fløjte. Og det der er med fløjten, den hedder faktisk 6-in-1, der betyder altså 6 forskellige ender ud af et kald. Og det er til alle andrikkerne. Så det her, det er, som jeg sagde før, et supplementskald. Og det er super godt at bruge i forbindelse med krikandkaldet. Fordi når man holder kaldet sådan her, og man bare siger... Det er krikandrikken, der siger det. Så det er klart, hvis man arbejder med krikænderne, og man gør sådan en gang imellem... Så er det godt at supplere hinanden med det der. Det virker endnu mere tiltrækkende på de omkringflyvende ænder. Men det var altså krikanden. Den duer også til spidsænderne. Spidsændrikken, der putter man fingrene ind i den her, og så gør man sådan her. Det er næsten som krikanden, men den er bare noget dybere. Nu er der ikke så mange spidsænder på alle terrænerne herhjemme i Danmark. Der er visse steder, hvor spidsanden er meget almindelig. Der vil det være super godt med den her. Det her kalder også godt til for eksempel gråandrikken, fordi anden siger jo det her rap, som vi har demonstreret på andekaldet før. Det gør andrikken ikke. Andrikken, den har mere sådan en mere sådan blød rib. Og det kan man rimelig godt efterligne med det her. Man skåler ligesom fingrene ind over, og så bruger man sin stemme i denne her, og siger gyt, gyt. Og det er altså grå andrikken. Men det vi sælger det her kald allermest for, det er faktisk pigebænderne. Det er et super hammerende godt kald til pigebænder. Igen skåler man ligesom fingrene omkring, men her skal man ikke gribe omkring kaldet. Der holder man den ligesom sådan nogle få centimeter fra og laver det her skål. Og der kan man gøre sådan noget. Super godt. Vi har fået mange tilbagemeldinger fra andre jæger, som har købt det kald, som siger, ej, hvor virker det bare godt, er du rigtig klog. Nogle af dem, de gør det på kravlejagt, der har den simpelthen hængende bare i munden og fløjter i den, mens de ligger og kravler, for ligesom at give en god supplementslyd der. Så det er fantastisk godt kald, og jeg har altid en hængende. Og de fleste af de her halskæder, lanyards, som man kalder på engelsk, de har en ekstra lille snor, hvor der sidder sådan en klips i. Og det beregnes til en fløjte. Så gør man lige det, man lige borer et lille hul med en dremmelmaskine eller en lille boremaskine, et lille hul, og så kan man sætte den her klips, så man har den hængende ved siden af. Så at hvis det er, at man tænker, ah, det der med rappet, det går ikke så godt, så lave et supplement med det her. Så gerne kan man komme til at snøre dem på den måde. Super har man det godt kaldt, og nem at bruge. Det er jo i princippet bare en fløjte.